Er moderne dating blevet totalt ødelagt? Kvinder siger, de vil have en sød, loyal og stabil mand, men hvorfor virker det så ofte, som om de vælger det stik modsatte? Samtidig føler mange mænd, at de aldrig kan gøre noget rigtigt længere. Er mænd blevet for bløde? Har sociale medier ødelagt relationer, eller er forventningerne bare blevet urealistiske? I dag tager vi en debat, ingen tør tage højt. Velkommen til Empower Podcast episode 6. Hvad vil kvinder egentlig have? Hvorfor føler så mange mænd sig fortabt eller bløde og svage og trætte i 2026? Jeg tænker, at det er måske det rigtige at starte den her podcast med, for det kan godt være, at det er noget af det, som kvinder ikke føler så tiltrækkende med. Det ved jeg ikke. Jeg ønsker, at der er flere kvinder, der kommer ind i det her, den her episode her, og så måske skriver i kommentarerne, hvad det er, der egentlig foregår, fordi jeg kan jo ikke tale for kvinder, jeg kan kun tale for, hvad jeg selv er vokset op i, og vores tid var jo helt anderledes. Jeg er født i 1979, jeg er 46 i dag, og da jeg var ung, der talte man jo med hinanden. Vi tog ud på caféer, vi spillede pool, vi tog i spillearkader, vi voksede op med, at når man gik til kampsport, så talte man med alle dem, man havde tæt på. Vi spillede fodbold, vi spillede alt muligt, lige meget hvad vi gjorde, så talte man med hinanden. Der var ikke sociale medier, der var ikke Facebook, det var før MySpace, det var før Instagram, det var før alle de her ting her, heldigvis. Internettet for mig, det var sådan i starten af 96, 97, begyndte jeg sådan at have en computer derhjemme. Da jeg var flyttet hjemmefra, der begyndte jeg at have en computer, der begyndte vi at sidde og for dem, der kan huske det, spille Doom. Vi spillede forskellige spil, og vi hyggede, og det var helt nyt at gå på nettet, og sådan når man gik på nettet, så sad man og scrollede lidt, og så på nogle forskellige hjemmesider. Det var helt fantastisk. Det var stadigvæk før YouTube-tiderne, men jeg har aldrig nogensinde tænkt dengang, nu bruger vi den her computer her til at finde kvinder med. Det kan godt være, at folk de sad og så på X-rated sider i forhold til underholdningsmateriale, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men man sad jo ikke og tænkte, hey, hvordan kommer jeg i kontakt med kvinder på nettet? Jeg ved ikke, om I gjorde det derude, andre mænd, det må I jo komme ind og skrive. Jeg tror mere, at man brugte det til at sidde og kigge, som jeg sagde, på visse film, og man ikke rigtig kunne finde før, men ikke sådan til, fordi man vil stadigvæk hellere komme ud i den virkelige verden og snakke med rigtige mennesker, i stedet for at sidde og glo på ting, som man egentlig ikke ved overhovedet om er rigtige mennesker. Og det er det her, der bringer mig til min næste pointe her, det er, at rigtig mange af de her datingsider i dag, som folk de er på, jeg vil våge at påstå, at over 50%, hvis ikke mere, af de kvinder, der er derinde, det er bots. Det er ikke rigtige kvinder. Det er bots, der sidder og skriver en masse til mænd, og så svarer mændene, og så skal man betale nogle penge, tænker jeg, for at kunne skrive de her beskeder. Og det er bare en masse store, gode, kloge firmaer, der profiterer på mænds usikkerhed. Og det er derfor, jeg gerne vil lave den her version her. Det er ikke, i forhold til, at det er mænd mod kvinder. Det er i forhold til at synliggøre, hvor mærkeligt og hvor fremmed det hele er blevet. Relationen mellem mænd og kvinder er blevet super mærkeligt, synes jeg. Og jeg ved jo, at derude, der sidder der rigtig mange mænd og rigtig mange kvinder på den anden side, der er super ensomme, og som begge godt kunne tænke sig at have en stærk og en reel relation. Og I må gerne skrive i kommentarerne her, hvad I søger, og hvem der søger hvad. I må meget gerne droppe det her i kommentarerne, hvis I tør at komme ud, og så kan det være, at den rigtige mand eller kvinde også ser det her, og så kan man jo også hjælpe på den måde med at føre nogle par sammen. Det kunne være super dejligt. Det jeg tænker på, det er, at dating apps, Instagram, moderne kultur har ændret spillet totalt. Folk bliver ghostet, udskiftet og sammenlignet konstant. Hvad er det egentlig kvinder vil have, og hvorfor er så mange mænd forvirret?
moment overhovedet være maskuline længere. Det var det her, som jeg talte om i et andet episode herinde af Empower Podcast, fordi at jeg tit føler, at mænd som mig selv, der er lidt store, der er lidt fremme i skoene, der taler med selvsikkerhed, gerne vil udrette nogle ting, er lidt alfa-agtige, tit bliver misforstået. Og jeg ved egentlig ikke, om det er de her slags mænd, kvinder, fordi det var det jo i gamle dage, der var det jo sådan nogle slags mænd, der var meget tiltrækkende i kvinders øjne, eller om kvinder i dag går udenom de her slags mænd her, fordi at de synes, det bliver for meget. De vil gerne have en mand, som de føler, de kan styre selv, måske. Jeg ved det ikke. Jeg håber, at kvinderne gider at deltage her, fordi jeg kan kun tale for mig selv. Jeg ved i hvert fald, at de kvinder, jeg møder på min vej, der føler jeg, at der er en god energi. Og de kvinder, der bliver provokeret af den type mand, jeg er for eksempel, det er det samme slags mænd, der også bliver provokeret af det. Det er folk, der ikke hviler nok i sig selv, og som ikke selv måske er de her ledertyper, men de kunne godt tænke sig at have en partner, de kunne styre, i stedet for at have en stærk partner, hvor at man så kan spare med hinanden. Ikke? Det jeg godt synes, der er fedt i parforhold, det er, når der er to stærke personer, der respekterer hinandens styrker, og begge tager ved lære af hinanden, og så sammen er et power couple, som man vil sige. Ikke? Jeg synes, at maskulinitet lige nu bliver sådan lidt tabuagtigt, som jeg talte om i det tidligere afsnit, og I må skrive, om I giver mig ret eller ej. Jeg synes, at det er en stor skam, at stærke alfahanner skal sådan, som om, at de skal pakke deres alfahanhed lidt væk, og være lidt mindre sådan, ikke? Fordi ellers så bliver de jo alt for, specielt i Danmark, der bliver man sådan hurtigt, hvad fanden tror han er agtig, ikke? Og det synes jeg er super ærgerligt. Den mentalitet kommer vi ikke rigtig særlig langt med, hverken som kvinder eller som mænd. Men min pointe med det her, det er lige nu, det er at høre kvinderne derude. Er det de her type mænd, som mig, eller som andre bodybuilder, og som iværksætter, og som entreprenører og selvstændige individer? Er det sådan nogle mænd, som I vil se op til og gerne date, eller er det sådan nogle mænd, som der faktisk skræmmer jer væk, fordi at de godt kunne tænke jer at have en mand, der bare går på arbejde fra 9 til 5, som vi vil sige i USA, og bare ikke har særlig mange stærke meninger. Hvad er det, der er tiltrækkende i dag? Der har aldrig været flere muligheder for dating end nu, men alligevel har folk aldrig været mere ensomme. Mænd føler sig forvirret, kvinder føler sig skuffet, sociale medier har ændret forventningerne totalt. Og det er nemlig derfor, jeg siger, hvad er det egentlig, at folk vil have? Kan man ikke se, at det der med hele tiden at tro, at man har bedre muligheder, det er altså ikke noget, der nødvendigvis er godt. Kan man ikke, men jeg ved ikke som sagt, om det er sociale medier, om det er den her tid, vi lever i, at der skal forestille at være så mange muligheder, at folk de bliver skrubforvirret, for i virkeligheden, så skal folk måske lære at fokusere på noget. Det er det samme om, lad os tage træning for eksempel. Hvis man gik op i træningscenteret hver dag for at bygge sin krop op, så hjælper det jo ikke, at man både går til hockey, man går til basketball, man går til fodbold samtidig og gerne vil være den allerbedste i alle de her 4 ting på en gang, for det kommer aldrig nogensinde til at ske. Min pointe med det her, det er, at hvis man møder en, som man føler har noget potentiale, så er det måske rigtig smart at give den person et ordentligt skud og en chance for at vise, hvad personen er eller står for, før man sådan allerede har smidt ham eller hende videre, ikke? For mig personligt, der taler vi jo meget om testosteron inde på den her kanal her, og jeg tænker, at der er 2 muligheder med kvinder i forhold til mænd. Enten så synes kvinder, at det er rigtig, rigtig, rigtig fedt, at mænd er muskuløse, de er veltrænet, de taler selvsikkert, de er iværksætter, de vil gerne frem i livet ligesom mig selv, eller så vil de gerne have en, de kan styre, som bare går på arbejde og er høflig og ikke siger særlig meget. Og I kvinder må komme ind og skrive her i kommentarerne, hvad I synes, hvad I synes, der er mest tiltrækkende, og så kan vi jo måske i dag blive lidt klogere alle sammen på, hvad kvinder gerne vil have i 2026. Er det stadigvæk mest mandligt at være det her, som jeg synes er en rigtig mand, som er sådan en, der træner, iværksætter, er høflig, passer på sin familie, sætter sin familie først, aldrig nogensinde vil overveje en anden kvinde, hvis man havde en kone og børn og så videre derhjemme.
Er de her idealer fuldstændig døde i dag, eller hvad er det rigtige kvinder gerne vil have? Og så skal I altså være ærlige, kvinderne, i kommentarerne, så hjælper jeg ikke, at de skriver, at jeg kunne godt tænke mig din og datten, hvis I alligevel ikke, at de typer, der vil sætte pris på sådan en kvalitetsmand, når det kom til stykket. Ikke? Jeg taler med rigtig mange mænd, jeg taler også med rigtig mange kvinder, men med de mænd, jeg taler med, der er det jo meget med testosteron, og hvordan lav testosteron gør mænd meget usikre, fordi at det påvirker både udover altså alt det seksuelle, så påvirker det jo også ens psyke med, hvordan man har det som mand, ikke? Træningen føles anderledes, ens energi føles anderledes, ens libido, alting er sådan lidt undertrykt, hvis man har lavt testosteron, og det er derfor, jeg gerne vil fremhæve det her igen i det her episode, den her podcast igen, fordi at jeg synes, at lægerne i Danmark skulle gøre mere ved det her for længst. Så jeg tager det op igen og siger, her i Empower Nutrition, der hjælper vi alle de mænd, der vil, og også alle de kvinder, der vil have hjælp til at få afbalanceret deres hormoner, få mere libido tilbage, få mere energi, få mere sexlyst, og det gælder både mænd og kvinder. Vi har naturprodukter til begge, der er peptides til, der gør de her ting i dag, og meget af det kommer også fra den her op. Når det kommer til kvinder, så er det meget tankestyret, hvor når det kommer til mænds libido og energi og alt det her, så er det meget med testosteron at gøre. Selvfølgelig er det også hormonelt styret med kvinder, men jeg siger, at det har også meget med ens psyke at gøre. Men der er ting, og vi gør os dygtige hele tiden, hver eneste dag på, hvordan vi får hjulpet flere og flere og flere kvinder også. Vi er dygtige og har været dygtige at få hjulpet ekstremt mange mænd ud af lav testosteronproblemer igennem snart 4 år nu. Men mit spørgsmål til kvinderne, det er, hvilken slags mand synes I er mest tiltrækkende? Er det en alfahan, eller er der kvinder derude, der godt kan se det søde og det tiltrækkende i en mand, der har et helt normalt job, ikke er super muskuløs, helt almindelig, taler meget stille og roligt, er meget sådan, det vi andre ikke vil kalde beta, men hvad er det normerne eller idealen skulle forestille at være i 2026? Det er det første spørgsmål. Spørgsmål nummer 2 til kvinderne, det er, hvordan dater I dag? Går I ind på, som det allerførste, åbner jeres computer, og går I ind på diverse dating apps, tager I Facebook, bare kigger efter tilfældige billeder, og så skriver til nogle tilfældige, hvad gør I? Går man stadigvæk i byen? Hvad gør man i 2026? Jeg ved i hvert fald, at jeg personligt kan tale for alle de mænd, som jeg taler med. Dem kan tale for, at de synes, det er rigtig, rigtig, rigtig svært. Mange mænd føler, at de skal være perfekte, bare for at få opmærksomhed. Det vil sige, at rigtig mange mænd føler, at de både skal være muskuløse, veltrænede, veltalende, de skal have penge, de skal have et ordentligt job. Mange mænd tit, når at de kommer i kontakt med en ny kvinde, over 50% af mænd lyver om, hvad de laver af arbejde for at imponere en date. Det gør kvinder stort set aldrig. Dating apps har gjort folk til produkter. Det synes jeg er super synd. Kvinder har flere muligheder end nogensinde før. Det føler jeg ikke, at mændene har. Fordi når man går ind, og det er jo lige meget om det er i byen, det var sådan, det var før. Når man går ind på en dating app, så hvis en kvinde lagde en profil op, ville hun jo få tonsvis af beskeder hver dag. Det gør mændene jo ikke på samme måde. Det er jo stadigvæk... Så jeg føler, at mænd eller kvinder har mere at vælge imellem. Mænd får næsten aldrig nogensinde komplimenter. Det er sådan noget helt andet. Det er jeg til gengæld begyndt at gøre meget med andre mænd, når jeg møder nogen, der gør noget godt, om det er nede i træningscenteret, eller om det er nogen, der har en fed butik, eller om det er nogen, der gør et eller andet, der er fedt, så jeg er den første til at klappe andre mænd på skuldrene og sige, det er fandme godt gået. Det er også derfor, jeg så i gamle dage på min TikTok-kanal, at jeg lagde video op, når jeg så nogen, der havde en fed bilhandler, en fed grønhandler eller et eller andet. Jeg har altid været den person, der har været der med det samme og har sagt til folk, det er fandme fedt, fordi jeg ved, at mænd specielt, det er ikke noget, man hører. Vi skal bare kunne det hele, og sådan er det bare.
mange mænd føler sig usynlige i dagens samfund. Og det synes jeg er ret sjovt, det her punkt her, fordi det hører jeg også rigtig, rigtig mange mænd sige igen og igen og igen. Sociale medier har skabt urealistiske forventninger. Det gælder så til begge køn, ikke? Det er ikke kun mænd. Altså det er meget tit, at når man kigger på Instagram, og det gælder også kvinder, de sammenligner sig selv med andres highlight. Så når folk de har været inde og bruge rigtig meget tid på at lave en video, prøve at redigere noget, sætte de rigtige filters på, det rigtige belysning, og så kommer der en helt normal person og tænker, hvorfor ser jeg ikke sådan ud, ikke? I sammenligner jer selv for jeres normale hverdag med andres highlights, som er iscenesat i øvrigt, ikke? For slet ikke at snakke om AI. Mænd bliver ofte dømt på status først. Det ved jeg ikke, om er rigtigt. Det må I jo, kvinderne, komme ind og skrive her i kommentarerne. Jeg synes, det der gør en mand til en rigtig mand, det er i hvert fald ikke penge. Det er, hvordan man bærer sig selv. Hvordan man ser ud, og hvordan man opfører sig, hvordan man taler, og hvordan man behandler andre mennesker. Det er det, jeg synes, der gør en mand til en mand. Fordi det der med udseende, det er ikke noget med, så kan man sige, at det var da godt nok overfladisk. Hvorfor er det vigtigt? Det er fordi, det signalerer ekstremt meget om en mands personlighed, om han gider at gøre sig selv bedre. Og når man er veltrænet, og man ligner en, der er bygget af sten, så har man brugt tid på det jo. Det er jo ikke noget, du kan gøre. Du kan gå ud og købe meget, meget, meget dyrt tøj, pænt jakkesæt eller et eller andet, hvis du har penge, men du kan ikke bygge en fysik op for penge. Det tager ekstremt mange år, og specielt hvis det er en nattig krop. Og i mine øjne, der signalerer det bare, at den type mand, det er en mand, der gør noget for sig selv. Han går op i ordentlighed, og det afspejler sig forhåbentlig i andre ting i hans liv, og ikke kun i hans krop, ikke? Så har jeg skrevet, at der er desværre mange mænd, der ikke tør at approache kvinder mere. Og det er jo det er delt op i 2 kategorier. Der er dem, der udelukkende gør det, når de sidder bag en skærm, så tør de lidt mere. Men der er lige så mange, som slet ikke gør det mere, som stort set har givet helt op på at jage en hundkøn. Og jeg synes, at det er super, super ærgerligt, fordi at de her mænd her ønsker jo ikke at være alene. De har bare opgivet, fordi at de føler, at det er en umulig opgave. Og så sidder der rigtig, rigtig, rigtig mange kvinder et andet sted, og godt kunne tænke sig at date nogle af de her mænd, for de er simpelthen super fede, men de har mistet lysten, og de har mistet troen på sig selv. Og lav testosteron har meget med det her at gøre i forhold til selvværd. Jeg ved det, og jeg kan tale mere om det, fordi at jeg har hjulpet ekstremt mange ud af lav testosteronproblemer. Når lægerne og når staten svigter, så skal I bare sms 20 20 60 42, så får man hjælp 1-1, 100% gratis. Det er kun produkterne, der koster noget, og det er 100% anonymt. Rigtig mange kvinder derude, de siger, at de rigtig gerne vil have en pæn mand, en gentleman, men når de får en gentleman, så mister de lysten meget hurtigt, og vil i virkeligheden hellere have de her bad boys her. Jeg kan tale for mig selv i forhold til, da jeg var yngre, der kunne jeg i hvert fald se, at jeg tiltrækker kvinder, fordi at jeg var muskuløs. Mange troede, at jeg var sådan en bandittype ud fra mit udseende, indtil man talte med mig selvfølgelig. Men mange af kvinderne blev faktisk tiltrukket af det, hvorimod at hvis der gik en pænere mand forbi, som var klædt med slips og dit og dat, en pæn sko og det hele, så ville de stadigvæk hellere vælge den her bad boy her, som skulle forestille at være mig dengang. Og jeg har jo altid været sådan en sjov blanding, fordi selvom at jeg altid har været muskuløs og har været meget større end det jeg er nu, så har jeg altid gået i pænt tøj og pæne sko. Så jeg har altid været sådan en blanding mellem, men altså, man skal gøre, det er endnu et point med den her podcast her, venner. Det gælder uanset om I er en kvinde, der ser med, eller en mand, også selvom I er unge kvinder eller unge mænd. I skal gøre, hvad I selv vil. Lav jeres egen trend. Lad være med at kigge på alt for meget med, hvad der foregår på sociale medier derude.
Hvis du synes, at, nogle skinny jeans og nogle pæne sko, det er pænt, og en skjorte, så gør det. Gør hvad, der gør jer glade. I skal have det tøj på, som I føler jer behagelige med, og I skal prøve at skabe jeres egen personlighed, og lade være med at mimikere for meget af de ting, I ser derude, fordi, og det gælder også mode, fordi I kan jo være nogen, der fører, i stedet for at være nogen af dem, der følger efter, ikke? Der er for meget spænding, synes jeg. Men savner stabilitet samtidig. Det synes jeg er rigtig, rigtig sjovt. Det er jo også derfor, at mange springer fra den ene partner til den anden. Det er uanset om det er kvinder eller mænd. Så siger vi, at vi gerne have lidt spænding, vi vil gerne have noget, der er nyt. Når de så har fået spænding og noget, der er nyt, jeg ved ikke i hvor lang tid, så siger de, at vi savner stabilitet. Det er blevet sværere at stå på folk, føler jeg. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Det må I skrive i kommentarerne herinde. Moderne dating, føler jeg for kvinder, handler mere om opmærksomhed end kærlighed. Og det er her, at jeg synes, at det bliver et stort problem. Alle de her kvinder, der på Instagram, Facebook og også alle andre steder, som får en masse likes hver dag, de lægger et eller andet op, så står de i deres undertøj, og så får de en masse likes. Og så tænker jeg, hvornår har den her kvinde sidst haft en nær kontakt med nogen? Og hvis personen havde en nær kontakt med en mand, ville den her mand synes, at det var fedt, at hun var på Instagram eller Facebook i undertøj, og fik 2.000 likes, for at hun kunne føle, at hun havde det rigtig godt, og hun fik det dejligt, at hun var dækket af opmærksomhed. Hvorfor er opmærksomhed ikke vigtigst, når det kommer fra en person, som skulle forestille at være vigtigt? Det er sådan nogle ting, jeg ikke forstår. Det vil jeg meget gerne have kvinderne, de forklarer, hvis de kan. Mange mænd har ingen retning længere. Det ved jeg nu ikke rigtigt, om jeg står inden for det, men mænd ikke har nogen retning. Jeg føler både det er mænd og kvinder. Flere mænd træner hårdt, fordi de føler, at de ikke er gode nok. Det er nok rigtigt nok, men sådan har det altid været, tænker jeg. Mange bodybuilders, når man i gamle dage, når man så en, der var veltrænet, så sagde man altid, at det er jo en, der blev mobbet i hans barndom. Nej, sikkert ikke. Eller ikke nødvendigvis. Det er nok mere en, der i hvert fald gerne vil gøre sig bedre end gennemsnittet. Og det er der ikke noget galt i. Altså, hvorfor er ensomhed blandt mænd eksploderet, og det er jo det, vi taler om i forhold til de her tider, vi lever i. Det er alle de her sociale medier, tror jeg, og jeg tror bestemt også, at lavt testosteron i Danmark er en stor faktor i, mange mænd ikke føler, at de har noget at give kvinder, hvis man ikke har libido, hvis man ikke har blood flow nok dernede og heroppe, og overskud i hjernen også til og testosteron, for dem, der ikke ved det jo, i mandekroppe, det gør lysten til at jage noget, ikke kun kvinder. Det er lysten til at pursue et eller andet. Hvis du har lavt testosteron i kroppen, så har du ikke lyst til at jage noget som helst. Så er du en slatten udgave af den mand, man kunne have været. Det er derfor, jeg bliver ved med at understrege det her med testosteron, fordi at det er et sindssygt vigtigt emne, og det er meget, meget undervurderet. Når man så kommer til lægen, så vil de ikke hjælpe, så vi har din datten, og hvis man så taler ind i nogle dybere ting, så begynder de nærmest at lyde som om, at man skal til en psykolog, hvor i virkeligheden, så er det bare fordi, at man har lavt testosteron. Men det, der er lavt testosteron i Danmark, der vil en læge prøve at sige til dig, at det er normale værdier, og du skal bare affinde dig med det. Du skal nok bare tage nogle D-vitaminer, eller komme ud og få noget mere sol. Instagram gjorde normale mennesker utilfredse med normale forhold. Jeg føler, som jeg sagde før, både med Facebook og Instagram og alle de her sociale medier, at det ikke er normen mere, at man skal være sammen med nogen. Normen er mere, at man skal lægge en masse shit op på sociale medier, og så får man som sagt som kvinde 1000 likes eller 1500 likes, og så er det, man måler sin succes på i forhold til, hvad man er værd. Problemet er bare mange af de her kvinder, som jeg selv har set, som træner ekstremt meget, og som filmer deres træninger, og som poster det på Instagram og sådan noget. Det her det er i USA lige nu, jeg tænker på nogle bestemte mennesker. De har haft meget svært ved at finde en fast kæreste senere hen, fordi når de så møder en mand, så synes de jo ikke, at det er fedt, at den her kvinde har flere 100.000 følgere, som 98% af dem, det er stort set kun mænd, der sidder og savler over, hver gang hun lægger et træningsbillede eller en træningsvideo op i meget, meget, meget lidt tøj. Er mænd blevet for bløde, eller er kravene bare eksploderet? Jeg føler, det er begge dele. Jeg føler både, at mænd er meget blødere, end de plejer at være og burde være, og jeg synes også, kravene til dating er blevet meget, meget høje og meget svære.
Og så, det er altså en lille udfordring, kvinderne derude. Vil kvinder have en gentleman eller en udfordring? Hvad vil I gerne have, kvinder? Kan I ikke være sød og svare på det her? I kommentarerne der, skriv. Og for alle de mænd, der ser den her, send den til de kvinder, I kender. Hvad vil kvinder have? Vil I have en gentleman, eller vil I have en bad boy, som er en udfordring? Og som I godt ved, er en udfordring på forhånd. Mange mænd føler, at de skal være perfekte, eller noget særligt i hvert fald for overhovedet at få opmærksomhed. Det er jo her, hvor at der er flere og flere, der begynder at træne, og det er også her, der er flere og flere, der begynder at tage steroider. Det er også her, der er flere og flere, der begynder at bruge alle mulige sjove ting, som vi ser. Folk putter olie i deres arme, og de lookmaxer med MT2 og med dit og med daten, og det er der ikke noget galt i. Der er ikke noget galt i at tage peptides. Det ved vi jo alle sammen, at jeg er rigtig glad for og meget fortaler for. Men jeg taler om det her pres her, som der er på de helt unge mænd, om hvor meget at man skal være, og vi er ikke høje nok, vi er ikke brune nok, vi er ikke store nok, vi er ikke dit, vi er ikke dat, vi kan ikke noget, og de har så dårlig selvværd, som jeg aldrig nogensinde har set før. Og jeg taler om ekstremt mange, også meget unge mænd. Igennem vores TikTok-forum, der kommer vi ud til alle lige fra helt ned til 17 år, 18 år, helt op til folk på min alder og ældre også. Så jeg er godt dækket ind i forhold til at tale med alle aldre i forhold til mænd. Det vi mangler, det er nogle svar fra kvinderne, og derfor tænkte jeg, at vi ville lave det her afsnit i dag. Og så sådan et sidespørgsmål, det er, om sociale medier har ødelagt loyalitet. Altså hvis man, for dem der er i parforhold, fordi jeg føler, det var en lille historie med en, jeg sad og snakkede med her for ikke så længe siden, som jeg sagde, vi sad og snakkede om, hvordan han havde det med konen, efter han havde fået mere testosteron i kroppen, og efter at vi har hjulpet med at få rigtig meget testosteron tilbage i hans krop, efter et langt misbrug af steroider. Og så kommer vi ind på, at de har en fast date night om ugen, hvor de skal være sammen, og hvor de skiftes til at finde på noget, som de skal. Og så op til den her aften her, der havde konen så sendt nogle billeder til ham. Sådan lidt for at sige, hey, jeg glæder mig til i aften, og dine datten og lidt undertøj og sådan bum, ikke? Og så fortæller han mig det, og så siger han, det er da meget fint. Det viser da helt klart, at hun glæder sig, og hun prøver at gøre sit for at få gnisten tilbage. Så siger han, ja, problemet er bare, at de her billeder her, de er blevet set af rigtig mange mænd på Instagram, før at de kommer til mig. Så hun havde lagt dem op på Instagram først, måske en dag eller to før. Når hun så skal sende billeder til sin egen mand, så har hun valgt nogle billeder inden for hendes Instagram, som hun så sendte til ham. Ikke? Så følelsen, den er jo ikke så super fed længere. Som han sagde, nej, det betyder ikke super meget. Det er en stor del af problemet, siger han så, og det er lige netop, at der er minimum 300-400 andre mænd, der har set de her billeder, før jeg ser dem med min egen kone. Og det betyder ikke særlig meget, sagde han. Ellers det har ikke så stor effekt i forhold til, at det skal forestille at være specielt mere. Og der kan jeg kun give ham 100% ret. Hvis den kvinde, man har derhjemme, som skulle forestille at være spændende for mig, hvis alle andre kan se det samme af hende, som jeg kan se, så er det ikke særlig spændende mere. Det vil jeg sgu også sige. Og det synes jeg bare var lidt synd. Og det var så var jeg faktisk sådan lidt færdig med at skubbe til ham i forhold til, at han skulle gøre dit og gøre dat for hende, og vi skulle tilbage og alt det her. Så tænkte jeg, det ville jeg sgu heller ikke give. Og det sagde jeg så også til ham, ikke? Altså, jeg er jo ikke nogen kærlighedscoach, vel? Jeg hjælper folk og coacher i mange andre ting. Det er ikke kærlighed, og det er i hvert fald ikke parforhold. Det er mere sådan, når jeg laver det her afsnit her, så er det for at give kvinderne mulighed for at komme ind og skrive. Og jeg håber selvfølgelig også på, at der er nogen, der kan møde hinanden herinde. Det kunne være dejligt. Jeg er all for kærlighed. Og jeg kan ikke lide den her, den her måde, tingene er blevet på. Og det er jo ikke noget specifikt, der har med mig at gøre, fordi jeg skal jo ikke finde nogen. Altså, jeg tænker mere på de unge. Jeg tænker mere på, den generation, som er der i 18, 19, 20'erne nu.
og hvordan I har det med hinanden, og hvordan I overhovedet møder hinanden. Jeg føler, alting er mærkeligt, alting er koldt, men jeg ved det jo heller ikke 100%. Det er jo bare den verden, som vi lever i med dating-apps, sociale medier, alle de her ting her, og hvor folks fokus er blevet så kort, at der er ikke nogen, der rigtig har tålmodighed til at lære hinanden at kende, og det hele er over sms'er, der er ikke nogen, der taler sammen med, eller tør ud og møder hinanden. Det ved jeg jo ikke, når I tager i byen, hvordan I er, om I overhovedet taler med hinanden, eller om I bare står med en telefon i hver ende af baren. Det er sådan nogle ting, jeg tit tænker over. Så har jeg skrevet, hvorfor bliver nice guys altid overset? Nice guys, de søde mænd, der er stille, og hvorfor føler jeg i hvert fald, at de altid bliver overset? Jeg føler jo allerede, jeg har jo stillet spørgsmål herinde, men jeg føler personligt, at kvinder altid vil vælge bad boys først og fremmest. Så det gælder selvfølgelig ikke alle kvinder, men det er også derfor, jeg har stillet spørgsmål herinde. Hvordan kan det være, når I egentlig godt ved, kvinderne, I ved jo godt, at det ikke nødvendigvis er det bedste valg. Det vil sige, spændingen vinder over stabiliteten og det sunde fornuft. Det virker det som om for de fleste kvinder. Og hvornår stopper det? I hvilken alder begynder man at vælge fornuften frem for bad boys, ikke? Men jeg drejer den over i en anden retning. I 2026, og det skal I jo alle sammen være med til at svare på herinde. Hvad er en rigtig mand? Det er jo det, jeg godt kunne tænke mig. Fordi som jeg talte om i det tidligere afsnit, mig personligt så føler jeg, at både staten, lærerne, den her tid, vi lever i, og meget andet er med til at ødelægge mænd, som vi lever nu. Jeg bliver kontaktet et sted mellem 10 og 20 mænd hver eneste dag, hold fast venner, hver dag i forhold til testosteronproblemer. Lav test, hvordan bygger vi vores testosteron op, hvordan bygger vi vores selvværd op, hvordan får vi bedre forhold til konen, hvordan får vi et bedre forhold til dem på arbejde, hvordan jeg føler ikke rigtig, at jeg gider noget mere. Jeg føler, jeg er sådan på vejen til at være deprimeret, lav energi, lav libido, hvad gør vi, hvordan skal det være, og så dem, der har været til lægen, det er der jo ikke ret mange, der gør. Der er mange, der bare sidder derhjemme og føler, at de skal kæmpe med det, og jeg kan jo kun komme ud til dem, jeg kan komme ud til. Det er også derfor, jeg beder jer om at dele og like og kommentere herinde, og dele den her podcast med dem, I kender, fordi at det er et seriøst problem, og tallene de viser, at over 50% af alle danske mænd faktisk har brug for testosteronboostning af en eller anden art. Og for dem, der kender mig, der står jeg ikke inden for TRT som sådan, medmindre at der er noget galt decideret med dit endokrine system, der gør, at du ikke kan producere testosteron naturligt selv, lige meget hvad man byder din krop, så skal man selvfølgelig have TRT, Testosterone Replacement Therapy. Det er, når du får testosteron udefra, fra din læge, eller noget du selv har købt på det sorte marked. Fra din læge, det er meget svært. Købe det fra det sorte marked, det er ekstremt nemt, men man skal også lige sørge for at få noget ordentligt. Man skal sørge for at vide, hvilke doser man skal have, fordi hvis det er replacement therapy, så er det jo ikke meningen, at du skal have 3 gange højere testosteronværdier, end hvad du vil have. Så er det meningen, at man skulle finde ud af, hvad er det normale for mig, hvis jeg er 46, hvad ville det normale være for en 46-årig mand, og så træner jeg og så videre. Hvad skal vi bruge? Og så tage de små doser, som det egentlig er. Mig personligt har aldrig prøvet at tage testosteron udefra. Jeg kan rigtig godt lide at være naturlig. Vi har 2 testosteron boosterpakker her i Empower Nutrition. Den bruger jeg også selv. Bortset fra den store, den har jeg ikke prøvet nu. Jeg har prøvet den lille, og den har jeg været på i snart 2 år. Og det er Ashwagandha, Tonkat Ali og testosteron boosteren. Og udover for boostet testosteron, så får man også, man får et roligere sind, man sover bedre, man får mere libido, man får mere blood flow, både til hjernen og til hele kroppen, når man træner, til pumps og dernede. Man får alle de her ting, der følger med og have mere testosteron, det er mere selvværd, man er gladere, man er mere energifyldt, man vågner på en helt anden måde om morgenen, som alle mænd har fortjent at gøre, men som holder op med at gøre egentlig sådan inde i sidst 20'erne for de allerfleste. Og det er den anden ting, som vi snakker alt for lidt om, det er, at skandinaviske mænd er i forvejen dårligt stillet med deres gener i forhold til at holde på testosteron. Så allerede sidst i 20'erne, der daler ens testosteron ekstremt meget.
faktisk. Og så i 30'erne og 40'erne, så går det hurtigt, ikke? Jeg har ikke mærket super meget til det. Jeg har så også lidt anderledes gener. Men jeg ved, at de her testosteronboosterpakker, de redder ekstremt mange mænd derude. Og det giver både selvtillid tilbage, det giver lysten tilbage til at leve. Hvis man så stadigvæk ikke har lyst til at møde kvinder, så er det ikke fordi man ikke kan overskue det, så er det fordi, at man har taget et bevidst valg om, at det er ikke noget, man gider at bruge sin tid på. Men så træner de, så arbejder de, så gør de så meget andet. Er der for de børn, de har, hvis de har nogen også, og så meget andet, ikke? Så jeg har haft med ekstremt mange mænd at gøre, der både har været deprimeret, de har faktisk bare siddet hjemme. Og så har vi fået dem i gang med både arbejde, komme ud igen af deres sofa, få snakket med mennesker, komme ned og træne igen. Det giver adgang til så mange ting, når man bare har normalt testosteronværdier i sin krop, eller helst en lille smule mere, for det kan man godt bruge både til træning og til alt muligt andet, ikke? Ja, der er rigtig mange mænd derude, der går rundt med lav energi, dårlig selvtillid, føler, at de ikke rigtig betyder noget længere. Ingen spørger mænd, hvordan mænd har det mentalt egentlig, men forventer bare, at de performer. Mænd bliver ofte kun værdsat for det, de kan præstere, eller det, de kan levere. Mange mænd føler, at de ikke kan tale om deres problemer, og det er jo selvfølgelig der, hvor jeg rigtig gerne vil komme ind og håbe på, at der er endnu flere, der vil kontakte mig, end folk, der kontakter mig i forvejen. Det er ganske anonymt, og hele ideen med det var at få hjulpet så mange som muligt. Selvfølgelig først væk fra steroider og vise dem en anden vej, at man godt kan booste testosteron naturligt. Og for dem, der ikke tager steroider, men som bare er helt normale mænd, der bare har rigtig lavt testosteron og brug for hjælp til det, så kan vi også det. Det er jo det samme, det handler om at få boostet testosteron og livsglæde naturligt med de her naturprodukter, som vi har. Og man kan også kigge på nogle peptides, og det er faktisk noget, der virker ret hurtigt. Så det er jo det, jeg håber på, at flere og flere vil gå den vej og holde sig selv nattig, men også sørge for, at ens krop, den gør det, den er lavet til naturligt. Også selvom at aldringsprocessen eller generne gør, at den ikke lige gør det lige nu, så er der ting, der kan sætte gang i jeres egen krop med at producere mere testosteron. Der er også ting, der kan gøre, at jeres egen krop kan producere mere væksthormon. I behøver ikke gå på det sorte marked og tage de her ting udefra. Lægen kommer desværre ikke til at hjælpe jer, og for dem, der har fået hjælp af lægen, så ved I også, at har I en rigtig god læge, som har lyttet, og 2, så jeg synes bare ikke, at så har I også været meget igennem sikkert for at få TRT, men problemet med TRT, jeg synes ikke, at det er en løsning, for når I får TRT, I får testosteron udefra, så lukker jeres egen krop helt ned. De fleste af dem, der på TRT, kan altså ikke få børn, så er din krop lukket ned, i stedet for at den burde lave testosteron selv, så lukker den helt ned, så rigtig nok, så har I testosteron i kroppen, fordi I får det kemisk udefra, men det er jo ikke den samme følelse. Det er bedre, synes jeg, hvis man kan få sin egen krop til at gøre det, den skal, og få trænet den til, at det her, det skal der altså gøre i mange år frem efter. Og det er det, jeg gør anderledes i Empower Nutrition, og det er her, vi skubber ekstremt mange mænd tilbage til at få deres egen krop til at performe. Og grunden til, at jeg taler så meget om testosteron herinde, det er fordi, at hvis man kunne få styr på det, i forhold til en mandekrop i hvert fald. Og nu har jeg bedt kvinderne om et par gange om at komme ind og skrive de ting, som I mener, og de ting, som I gerne vil have, at vi bliver klogere på, og de ting, som jeg retter. Vi kan lave et helt afsnit mere, og hvis der er nogen af kvinderne derude, der godt kunne tænke sig at være gæst på podcasten, som I har lidt med træning at gøre samtidig, så kan I skrive ind på 20 60 42, eller skriv her under kommentarerne. Jeg kunne godt tænke mig at være gæst på Empower Podcast, Danmarks mest ærlige podcast. Så kan vi kigge på det i forhold til, at vi får en sund debat med kvinder og mænd. Det er ikke sådan mod hinanden. Det er, hvordan vi gør tingene bedre. Og hvis det er nogen, der træner i forvejen og har noget med fitnessverdenen at gøre, så er det endnu bedre. Men endelig skriv 20 60 42, eller skriv i kommentarerne. Jeg kunne godt tænke mig at være gæst på podcasten. Så kigger vi på det, for det tager vi også snart hul på og få spændende gæster ind. Og lige nu, der kunne det være meget sjovt at få en kvinde eller to til noget debat omkring, hvad er der sket med det her i forhold til det hele. Det blev super mærkeligt i 2026, og det kommer sikkert til at blive værre og værre endnu. Men i hvert fald med det her testosteron her, der er det bare, at mange mænd, de er sgu ikke dogne. I skal ikke tro, at jer, der sidder derude og ser det her, tænker, jeg er en af dem, som ikke gider den. I er ikke dovnet. I er drænet. Når man ikke har testosteron i kroppen, så er man drænet for energi.
Folk har aldrig haft flere muligheder, men heller aldrig været mere utilfredse. Og det er jo et meget, meget, meget godt eksempel på, at less is more. Ikke? Det er meget bedre for os som mennesker generelt ikke at have 1000 forskellige muligheder. Det er meget rart, fordi de fleste mennesker, de bliver forvirret, de bliver grådige, og de bliver drænet hurtigt af alle de forskellige muligheder, der findes. Det er meget bedre at fokusere, og det er det, der er et af problemerne i dag, føler jeg, det er, at fokus mangler ekstremt meget fra mange ting. Folk, de kan ikke koncentrere sig om ret meget i særlig lang tid. Det er lige meget, om det er film, eller om det er hvad som helst. Altså træning, projekter, opgaver, arbejde. Folk, de bliver hurtigt utålmodige og hurtigt trætte af det, de laver, og vil helst hele tiden noget andet. Det jeg godt kunne tænke mig at få tilbage, som vi havde i gamle dage, det er loyalitet, det er ro, det er ægte connections, det er ambitioner, og det er for begge køn, det er respekt, og det er tryghed. Og det er måske også kærlighed i forhold til, hvordan vi behandler hinanden. Det kunne jeg også rigtig, rigtig godt tænke mig, det kom tilbage. Jeg kunne godt tænke mig, at man hjalp hinanden mere, for jeg ser mennesker blive mere og mere kolde, bare sådan generelt ude i det helt normale hverdag, om man tager en bus eller et tog, eller man kører i bil, eller i træningscentre, arbejdspladser kan jeg ikke udtale mig om, fordi jeg kommer jo ikke på nogen arbejdspladser, jeg arbejder 100% for mig selv, men jeg kan mærke, at folk, de er meget, meget mere mig end nogensinde før. Det har været slemt. Jeg synes bare, at det bliver værre og værre. Vi er dårligere og dårligere til at hjælpe hinanden. Der er også flere og flere haters på de her sociale medier end før. Når der er nogen, der laver noget fedt, det kan jeg jo tale om 100%. Når der er nogen, der laver noget, der er fedt, så kan man mærke den her indgroede, mærkelige mentalitet med de her, som ikke kun er keyboard warriors, men nogen, der virkelig sidder og har det dårligt med sig selv derude, og håber på, eller i hvert fald tænker, at de får det bedre, når de skriver til mig, ja, du er også bare ditten, eller du er bare datten, eller det han laver, det er ikke super fedt, eller andet. Det illustrerer så meget for sådan en som mig, som jeg kan se igennem det hele ved, at man udstiller sig selv for at være meget skrøbelig lille person. Og dem er der mange flere af, end man tror. Og de typer afspejler desværre, hvordan folk i virkeligheden har det. Fordi hvis de ikke tør at gøre det i den virkelige verden, fordi når jeg møder folk face to face, så er alle kun fyldt med komplimenter, energi, de er glade. Hvor er det fedt, det du laver. Tusind tak for alle dine videoer. Ikke at jeg ikke får tusindvis af sådan nogle beskeder hver eneste dag også, det gør vi. Men jeg siger bare, alle dem, der sidder og gemmer sig bag en skærm og skriver et eller andet dumt, det er jo ikke sådan nogen, vi møder i virkeligheden. Der er ikke en eneste i virkeligheden, som har sagt noget negativt, fordi altså hvis de virkelig selv har det sådan, så ved de jo godt selv, at det er dumt jo. Fordi folk, der laver noget fedt, man kan jo ikke have nogen, der prøver at hjælpe så mange som overhovedet muligt gratis. Der laver content både til TikTok, vi laver content til YouTube, vi laver produkter, vi har vores produktion i USA, jeg knokler hele tiden på at få nye produkter, federe produkter, hver gang der er noget, der er dårligt, smider det væk. Vi arbejder på kogebøger, vi arbejder på en masse ting konstant, og hvis folk slet ikke kan lide det, jeg laver, så kan man jo, hvis man var et normalt, veltænkende menneske, så ville man jo tænke, hans engagement og hans kontinuitet er fuldstændig crazy. Han bliver ved, og det er det, der kaldes dedikation, venner. Jeg kan fortælle en lille historie om, da jeg selv startede Empower Nutrition, og mit mål var at være 100% selvstændig, men også 100% hjemme, og kunne gøre alt, hvad jeg gør hjemmefra, og også lige meget, hvor jeg var i verden. Det vil sige, hvis jeg sad i Spanien eller Frankrig, lige meget hvor, så ville jeg også stadig kunne gøre de samme ting. Det var mit mål med det her. Og jeg havde allerede en vision med, hvordan de her ting skulle blive her. Og hvis jeg lyttede til alle dem, hvilket jeg aldrig nogensinde har gjort i hele mit liv, men hvis jeg lyttede til alle dem, også tætte pårørende, tætte venner, der sagde, det der, det kan du ikke, det kommer ikke til at ske, og alt muligt. Og til den dag i dag, 3 år efter, Empower Nutrition, stærkere end nogensinde, YouTube, der er bøger på vej, TikTok, produkter her, der vi har folk, vi træner, vi har rigtig, rigtig gode, solide salgstal. Vi har flere 100 kunder med de her testosteronboosterpakker, for at slet ikke snakke om peptides-verden og alt det forskning og alt det, der sker inden for det. Min pointe med det her, det er, at lige præcis fitnessbranchen, alle de små
iværksættere, der starter op, de holder et sted mellem 2 og 6 måneder, så de allerede lukker ned igen. Og de her ting vidste jeg ikke engang dengang, for jeg var også rigtig, rigtig meget ligeglad med statistikker og med andre, konkurrenter. Det er stadig til den dag i dag. Jeg har aldrig nogensinde kigget på, hvad Bodylab laver, eller hvad Ditten laver, eller hvad Datten laver, så mange skriver, hvorfor har I ikke det? I Bodylab koster en kreatin kun det og det, hvorfor koster jer så meget, eller sådan nogle ting. Jamen, jeg ved ikke, hvad andre laver, fordi jeg kigger ikke på, hvad andre laver. Jeg er 100% fokuseret på mig selv, og det er også en af de ting, jeg synes, der gør mænd til rigtige mænd. Det er, at hvis man kigger på andre mænd, så bruger man det til at blive motiveret med. Man skal ikke være sådan en lille skabshater, og rigtige mænd, de taler heller ikke om andre mænd bag deres ryg. Det gør man heller ikke, så er man også en lille kælling i min verden. Men min pointe med det her, det er, at den her branche her, fitnessbranchen, er så konkurrencepræget, at sådan en som mig i virkeligheden, der kommer og skaber et firma fra bunden af helt alene, lige fra at tegne logoet selv, til at lave produkterne helt fra bunden selv, for påvirket, når produktionen de fejler med produkter, der ikke er gode nok, for dem skiftet ud. Og hvis der ikke er noget, der er bedre, så vent. Ligesom der ikke var en proteinpulver, der var god nok til det danske marked, så har vi ikke haft en proteinpulver i Empower Nutrition, og så videre, og så videre. Og altid blev ved med at komme ind og snakke 100% af hjertet, og helt ærligt, og jo mere AI, der kommer derude, og jo mere, fake influencers, der kommer derude, og dem, jeg kalder fake influencers, det er influencers, der kun laver videoer med en eneste grund, og det er at sælge noget, uden at de sådan rigtig selv nogensinde vil bruge det her produkt her. Det er fake influencers i mine øjne. Jeg har aldrig nogensinde kigget på, hvad andre laver. Jeg har ikke sammenlignet mig med noget. Vi kører bare på 100%, og de ting, som jeg gerne vil have ud til folk, og nej, det var det, min mening var, det her, det kommer 100% af kærlighed, og jeg tror, at det er derfor, at det går så godt med Empower Nutrition, som det har, og det stadigvæk gør det, fordi folk forhåbentlig kan mærke, at jeg rigtig, rigtig gerne vil hjælpe, at det er det, jeg er for først og fremmest. Og produkterne og salg, det kommer af sig selv efter. Fordi at de her produkter, der er i Empower Nutrition, det er alt sammen noget, der ændrer liv. Jeg har ikke særlig mange ting i webshoppen eller på infolisten, der ikke decideret ændrer noget markant i ens liv. Det vil sige, og det er også derfor, jeg ikke har super travlt med at lave en proteinpulver, fordi jeg synes, folk de skal vende sig til at spise deres mad i stedet for. Og hvis det er, at man skal lave en proteinpulver, så skal den jo være bedre, end hvad der findes derude. Og indtil videre, de rigtig, rigtig fede proteinpulver, jeg har kunne lave, de kan ikke komme til Sverige eller Danmark, så derfor så jeg gider ikke at tage noget basic hjem, fordi det kan man lige så godt købe alle mulige andre steder. Og så er jeg jo også ærlig at sige, at proteinpulver kan godt undværes, hvis man spiser sin mad. Det er bedre, hvis man lærer at spise sin mad og bruge maden og ens nutrition som et værktøj, og ikke som jeg har lyst til at spise det, eller jeg har ikke lyst til at spise det andet. Det går ikke. Hvorfor taler vi om Empower Nutrition her? Det var fordi, at jeg vil illustrere, at hvis der er noget, man gerne vil have, så er det meget, meget, meget vigtigt at gå efter det 100% og blive ved med at pursue de her ting her. Have en plan for alle jer mænd, der træner hver eneste dag, eller 5 eller 6 gange om ugen. Det er noget, I gør lige meget hvad, om det sner, eller hvad det gør, om I er dårlige, om I er syge, lige meget hvad, vil I tage ned og træne sikkert. Hvis I bruger den mentalitet til andre ting ude i livet, og der er også rigtig mange kvinder, der er flere kvinder faktisk i den her tid her, der træner hårdt og dedikeret end nogensinde før, fordi i mine unge dage for eksempel, når man gik i sats, ikke at jeg træner i sats, men når man gik i sats dengang, så var der ikke super mange kvinder, der sådan virkelig var bygget som jeg vil ikke sige som bodybuilders, men folk, som man virkelig kan se, der træner med kæmpe ben og stærke kvinder og sådan noget. Det så man ikke meget af dengang. Det er også blevet til en ting, og det er måske også en af de her ting her, det kan I svare på, mændene derude, om det er noget, der er turn-off for mange, at der er flere og flere af de her kvinder, som man møder i træningscentrene, som, og jeg personligt synes, den pæneste kvindefigur, det er de her normale fitnesspiger, ikke når de bliver alt for store, og de tager alt muligt, og så,
Det synes jeg ikke er pænt at se på, og det tror jeg, mange mænd har på samme måde. Men der er mange kvinder, ligesom mændene, hvor det stikker helt af, fordi at man sandsynligvis mangler et eller andet. Og så giver man jo fuld fokus på træning, fordi det føles jo godt. Det kan jeg jo kun skrive under på. Og man kommer af med en masse, ikke? Jeg plejer at kalde det terapi tit, hvis der er de rigtige forhold. Men det er ikke godt at bruge det til anger issues, eller til, hvis man mangler noget i sit system, så er det sgu bedre at finde ud af, hvad det er. Og træning skal man holde fast i, men man kan godt finde nogle andre. Altså prøve at løse de issues, der er, i stedet for at fylde sig med steroider og pis og lort. Og det er også her, at folk de begynder at tage stoffer og alt muligt andet. Det er fordi, at man er ensom, og man mangler nogle ting, man har nogle issues. Og jeg synes bare, at man burde løse det i stedet for. Finde nogle glædelige ting i ens liv, og også arbejde og alt muligt andet. Prøv at gøre ens liv så afstresset som overhovedet muligt. Prøv at få alle de negative ting væk. Prøv at få alle de negative mennesker væk ud fra ens liv, så har man det meget, meget, meget bedre. Altså, der er ikke andre, der kan diktere, hvordan vi skal leve vores liv, kan man sige. Så jeg plejer at sige, at hvis if you are not changing it, you are choosing it. Hvis du ikke ændrer det, så vælger du det. Det er jo kun dig i dit liv, der kan fjerne de ting, som faktisk stresser dig. Og du ved jo godt, hvad det er for nogle venner, eller kollegaer for den sags skyld. Lad os sige, du har et arbejde, du ikke er særlig glad for, du hader at tage ud hver dag. Du gør det udelukkende for pengene. Jamen så vær dog i det mindste i gang med at finde noget andet, så du kommer væk derfra. Prøv at ændre de ting i dit liv, der gør, at det er et lorteliv, så det bliver godt. Det er jo meget simpelt. Byt alle de ting ud, der er dårlige, med ting, der er gode. Se tingene som udfordringer, se tingene som noget, der er midlertidigt, men det er jo ikke midlertidigt, hvis du ikke arbejder på at få det ændret. Og det samme gælder alle de venner, som du godt kan mærke, når du er sammen med dem, så er du drænet energi, fordi de er meget negative omkring alting. Ikke kun de ting, du selv er i gang med, bare alting. De er negative, de er trætte, de har aldrig noget sådan rigtig positivt at sige. Alting er lort. Pas på med at være for meget sammen med sådan nogle mennesker, fordi at det ender med, at man bliver påvirket af det. Og omvendt, de venner, som du har i dit liv, som er gå på mennesker, de går op i sig selv, de træner, de er iværksættere, de går på arbejde, de passer deres familie, de er på fra morgen til aften, og de er altid gang i projekter, de skubber dig, og du kan godt mærke, at når du snakker med dem, så får du energi, fordi du selv føler, at du næsten er doven ved siden af, fordi der er så meget gang i dem. Det er de mennesker, du skal holde tæt på, og det er de andre negative mennesker, som du skal prøve at have færre og færre samtaler med, og man skal også mindre og mindre tid med. Og på et tidspunkt, så kan du måske have et liv, uden at du selv har lagt mærke til det, hvor du har ændret dig selv ekstremt meget, fordi at du omgiver dig med de rigtige muligheder. Og for mig, der har jeg aldrig nogensinde brugt det der med at have stærke mennesker tæt på mig. Jeg har det rigtig, rigtig, rigtig fint med at gøre ting selv. Jeg er også rigeligt fokuseret til at arbejde fra morgen til aften 100%, men det jeg til gengæld gør, det er, at jeg holder alle de negative ting væk. Jeg vælger også mine kampe. Der er mange, der prøver. Også på TikTok, så sent som i går aftes, var der også en, der prøver at skrive alt muligt. Jamen, den dag, når han gør ikke. Og han er altså startet det der helt op alene. Der er ikke noget team bag ham, og der er ikke dit, og der er ikke dat. Som om det skulle være en dårlig ting, at jeg har startet det hele selv. Jeg blokerede bare personen fra TikTok. Miss Fit hed hun. Hun er blevet blokeret derinde med det samme. Så selvom jeg først begyndte at sidde og skrive alt muligt tilbage, så tænker jeg også med det samme, nej, det er jo det, den person gerne vil have. Og igen, jeg har jo ikke noget at skulle bevise over for nogen som helst. Jeg beviser det, jeg skal bevise hver eneste dag, når jeg hjælper og svare på beskeder fra morgen til aften. Vi sælger super fede produkter. Vi hjælper 100% gratis. Vi optimerer folk hver eneste dag, 7 dage om ugen, 365 dage om året. Hvorfor skal jeg sidde og svare på en kommentar, som udelukkende kommer fra hate og jalousi? Og det kan man jo tydeligt mærke. Så blokeret. Og så har jeg allerede vundet, fordi at så er jeg stadigvæk ovenpå, og har det stadigvæk godt i mit hoved, og så kan jeg bruge min tid på at sidde og gøre nogle ting, som gavner andre mennesker, hjælp andre, og som også gavner mig selv. Ikke? Så min point er, det jeg i hvert fald gør, og så holder jeg også negative mennesker væk generelt. Jeg har ikke rigtig med særlig mange at gøre. Selv når jeg tager ned og træner, så vælger jeg tidspunkter, hvor der er så få mennesker som muligt dernede, og hvis jeg føler, at der er nogen, der er begyndt at hilse på mig, eller hvor man er faldet lidt i snak med, så prøver jeg at vælge et andet tidspunkt, fordi at det
terapitid. Jeg vil gerne være i fred. Jeg vil gerne have ryddet mit hoved, når jeg er nede at træne. Det bruger jeg til, at det er mit time-out, hvor jeg bare kan høre noget musik, træne og bare være for mig selv. Ikke? Det er super dejligt. Så det er det, jeg mener, at man har jo ansvaret selv, så jeg synes, at det er meget sjovt at blive ved med at give omverdenen skylden, sociale medier skylden, for at det hele er gået så galt her. Vi kan også, hvis vi vil, kan vi komme hinanden mere ved, hvis det er det, der er målet. Hvis vi har det godt med at leve sådan her, så gør vi jo det. Det, der kommer ud af det er i hvert fald meget færre børn. Fremtiden ser ikke super fed ud, men det hele er blevet mærkeligt, jo kan man sige, og der lyder jeg jo rigtig gammel, når jeg udtaler mig sådan, at det hele er blevet super mærkeligt, super koldt, men jeg ved, at mennesker er blevet mere og mere kolde over for hinanden. Der er ikke så mange, der hjælper hinanden. Der er for mange forventninger, der begge køn er super skuffet over det modsatte køn. Jeg ved ikke, hvad der skal til, men det må I jo komme ind og skrive i kommentarerne her, hvis I gider være med. Det her det er et lidt kortere afsnit, end hvad det plejer at være. Jeg synes til gengæld, at vi skulle have det her emne her på radaren, skulle jeg sige, få det på sigtekornet, og så tage hul på det. Og som sagt, hvis der sidder en kvinde derude og tænker, jeg er træner, jeg har både med fitnessverdenen at gøre, og jeg kan i hvert fald også tale for, hvordan det her det er blevet, og I gerne vil være gæst på podcasten, så skriver I bare 20, 60, 40, eller skriv det i kommentarerne der, og skriv hvorfor, og hvad er det kvinder gerne vil have i 2026. Og alle mændene, der sidder og ser det her afsnit her, I skal bare vide en ting. Hvis I føler, at I har lavt testosteron, og I er blevet afvist af lægen, I behøver ikke at gå på det sorte marked og købe steroider. I kan altid få hjælp her. 20, 60, 40. Det bliver en succes hver gang. Det er naturprodukter, men det er noget, der virker 100%, og man kan mærke det inden for den første uge. Det er anonymt. Man får min hjælp 1 til 1. Hele vejen. Det er kun produkterne, der koster noget her hjemme på Nutrition, som jeg plejer at sige. Tak fordi I så med. Vi ses næste fredag kl. 19.